Jeg hedder Henrik Lykkegaard. Jeg er salgs- og marketingdirektør ved Carlo Gavazzi i Danmark. Vi udstiller på en 1-2 små messer om året her i Danmark, og var på udkig efter et fleksibelt messesystem, som var nemt at stille op, nemt at pille ned, og i det hele taget fleksibelt for os at arbejde med. Nogle gange har vi behov for en lidt større stand og en mindre stand, så fleksibiliteten var vigtig for os. Ved tilfælde faldt vi over X-modul og kom i kontakt med dem, fik fortalt lidt om vores idéer, og ret hurtigt havde de visualiseret, hvordan det kunne se ud. Det gav selvfølgelig, at vi fik nogle flere idéer og ønsker, vi gerne ville have opfyldt. Og hele tiden var X-modul ret hurtigt til at visualisere og vise os, hvordan det kunne komme til at se ud. Så vi traf beslutningen og investerede i XT-systemet, som vi brugte på HI-messen her i 2021 for første gang. Vi var lidt spændte på opstillingen første gang. Vi startede dagen inden messen kl. 12. 3 timer senere, der havde vi en 3x9 meter stand op at stå med en 9 meter bagvæg, et baglokale og banneret monteret, og alt lyset var også monteret og rigget til og sluttet til strøm. Vi byggede op i 5 meters højde, havde kun behov for almindelige stiger, og det var en opgave, som 3 mand kunne klare, uden at vi havde prøvet det før. Så et super fleksibelt system, det er let at arbejde med, det er ikke særlig tungt, det er lavet i genbrugsplast, så det er til at håndtere, også uden at man er vant til at kravle på stiger og bygge messesystemer. Så stor anbefaling fra vores side, det er nemt at arbejde med, og vi glæder os allerede til de næste messer.